Try to remember the kind of September when life was slow. Lars Brun, nu er vi til forpremiere på en dansk film. Hvad er det for en film? Det er filmen Tarok, som er produceret af Rainer Grasten og instrueret af Anne-Grethe Bjarup Riis, som også instruerede Hvidstensgruppen. Og det handler jo om hesten Tarok, men mindst lige så meget om det familieopgør, det far- og sønopgør, som var aktuelt i Skive omkring stutteriet. Så det er altså tale om drama og dokumentarisme og realisme? Altså det er jo primært en film, der er dramatisk, så det er en genre, en drama. Men den tager udgangspunkt i den virkelige historie om Tarok, og den tager udgangspunkt i den virkelige historie om Carl Laursen, som er Jørn Laursens far. Altså Carl og Jørns opgør. Det, man kan sige, det er faktisk en film om et faderopgør. Er det en pigefilm? Det er det også. Det er både en pige og en mande og en ung og børnefilm. Det er det hele. En fantastisk, dramatisk, spændende film. Jeg spørger, om det er en pigefilm, fordi det er jo et arrangement her med Støt Brysterne. Ja, forpremieren er ligesom lagt i ramme af Støt Brysterne, altså Kræftens Bekæmpelses Støt Brysterne-kampagne. Og det er vi jo rigtig glade for, at kunne for det første at kunne præsentere filmen Tarok i sådan en sammenhæng her, og for det andet at kunne, der er jo udsolgt, så vi kan rent faktisk aflevere på den anden side af 10.000 kroner til Kræftens Bekæmpelse, og det er vi jo rigtig glade og stolte af. Tak. Og så er ordet dit, Rainer og Anne-Grethes. Tak. Vi takker, og vi er jo selvfølgelig meget beæret over at kunne være her i aften, især den her anledning. Og jeg tror også, at den her film her egner sig faktisk til i aften, kan man sige. Fordi den handler også om at miste, men den handler også om følelser og solidaritet og stå op for hinanden og tro på det. Men vi bliver nødt til at starte med, fordi der er jo mange af jer, der sidder og tænker, kan man lave en film om en hest? Altså, come on, fire ben, altså jeg mener, ikke? Og jeg svarer jo som sagt hele tiden konstant, kan man lave en film om en, der sælger dametøj? Det lyder eddermame kedeligt. Og det gik jo meget godt. Hvad var det? Matador, ja. Men det interessante ved Matador er jo faktisk, hvorfor er Matador så god? Fordi det handler om en ganske almindelig familie. Det handler om os og følelser, og vi kan føre det op til i dag. Så hvad er det lige, at hesten kan i som dametøj kan? Det vil jeg egentlig gerne vide. Jamen altså, ligesom Matador, så er dametøjet og Tarok en ramme. Fordi vi skal ned under og se, hvad der skete med den her familie Laursen. Så det vil sige, at vi starter helt tilbage i 1948, hvor vi møder lille Jørn og hans forældre og hans brødre. Og så følger vi simpelthen dem i tre årtier. Og da, altså, da vi begyndte at researche, så dukkede der jo altså ikke bare en ganske almindelig familie op, der dukkede et eventyr op. Fuldstændig. Så et eventyr, som de havde jo modgang, de havde medgang, der var helt fantastiske ting, så det er jo blevet virkelig et drama. Men det vi så gerne vil fortælle med det, det er, at når sådan en lille knægt fra Skive, han kan gribe fat i en drøm, og det lykkes for ham, så skal vi få blod på tanden, for så kan vi også. Try to remember the kind of September when you were young and a callow fellow. Tillykke med filmen. Vi glæder os til at se den. Anne-Grethe, må jeg spørge, om geografien og miljøet har været ekstra incitament til filmen? Uha,
Det kan jeg love dig, det har. Og det betyder ikke kun noget for publikum at se, at den rigtige tarokboks, og se den rigtige grav, og være på det rigtige Skive Teater, og være rundt af alle steder i en smuk natur i Skive. Det betyder også noget for skuespillerne. Rigtig meget. At være i de gamle omgivelser, hvor altså, bare at være ved den her grav, hvor tarok ligger lige nedenunder. Jeg siger dig, det giver noget til skuespillernes spil. Det har været fantastisk at være på de rigtige locations. Jamen, hvad med instruktøren selv? Det giver også mig noget. Jamen, det gør det virkelig, fordi at stå der ovenpå, så det får sådan en citron, altså af autenticitet. Det gør det. Det er fantastisk jo at vide, at Carl og Elisabeth og Jørgen og Elise, jamen også bare, de har gået der, og de har levet der. Og, altså, den boks, som Tarok står i filmen, det er Taroks egen boks. Ja. Hvordan har det været at skulle være instruktør for et dyr, eller for dyr? Altså, jamen, det har jo været sjovt. Det har været sjovt, og det har været voldsomt, fordi det er jo heste, som er jo travheste. Men altså, de har jo heldigvis ejeren og kusken med sig, så de kan gøre ting. Jeg kan jo sige, der synes jeg, de skal stå og gå, og så er det så dem, der har noget med hesten at gøre. Men altså, Jørgen Larsen har jo hjulpet os med at genskabe alle de her løb, og vi har koreograferet dem til punkt og prikker og gengivet dem, sådan som de var dengang. Så det vil sige, at vi har jo været rigtig mange mennesker rundt om til at hjælpe til. Ja. Er det rollen som instruktør, der ligger lettest for dig, eller som du holder mest af, må jeg måske sige? Ja, den der med, at det ligger let, det er svært. Det er hårdt arbejde, vil jeg sige. Men altså, jeg får lov til at lave film sammen med Reiner, så det vil jeg da gerne blive ved med. Altså, vi skal lave Karen Bliksen jo så næste gang, så det er vi allerede begyndt på. Ja, ja. Men Karen Bliksen, men har vi flere nationale fælles historier, vi skal have? Jamen, vi har jo os selv. Altså, som jeg nævnte derinde, at en mand, der sælger dametøj, det var jo Matador. Altså, det kan godt være, at vi finder ikonerne for øjeblikket, men det, jeg vil da ikke underkende, at vi måske en dag laver film om manden og hans købmandsforretning. Ja. Eller arbejderen og hans familie. Altså, det bedste eksempel er faktisk Peter Bang, Herman Bangs Ved Vejen. Altså, den opstod ved, at han kommer kørende i et tog, kigger ned på en station, hvor han holder, og så ser han stationforstanderens kone, så synes han, at konen ser ulykkelig ud, så kører toget videre, og så tænker han, der ligger der en fantastisk historie. Så der er en historie i alt. Bare den har værdier. Tusind tak skal I have, og held og lykke med det. Tusind tak. Try to remember, and if you remember, follow. Try to remember when life was so tender that no one wept except a willow. Try to remember when life was so tender that dreams were kept beside your pillow. Try to remember when life was so tender that love